Hej, velkommen til Strengelejes øvevideo. Vi skal øve på den sang, der hedder Basic, som handler om fingerspil eller arpeggiospil, hvor man skal spille fire toner med sin højre hånd. Og vi starter med tommelen P, den skal ligge på streng 4 hernede, og så kommer pegefingeren I, den skal sidde på streng 3, M-fingeren på streng 2, og A-fingeren på streng 1. Og så spiller man en finger ad gangen, så det lyder sådan her. Prøv bare at se, om du kan følge med, så siger vi 1, 2, 3, 4, P, I og M og A. Fået styr på højre hånden og kan mærke, at det føles afslappet, og du kan få det til at sådan glide. Så skal vi have gang i venstre hånd. Vi skal bruge finger 2, langfingeren, og den skal op og sidde på streng 1, 2, 3, 4, og det skal være i bånd 2. Så det er vores første, den skal vi spille 2 af. Nu skifter vi til i første bånd på 4 streng. Og så skifter vi til løs streng 4. Og så skal vi ned til fjerde bånd med fjerde finger, lillefinger på streng 5. Skifter vi ned til trefingeren på streng 5. Til tofingeren. Til løs streng 5. Så skal vi helt ned til sjette streng med trefingeren i tredje bånd. Og så løs. Og så kan man lave sådan en sluttone herop i 12. bånd oven over båndet. Man trykker ikke streng ind i båndet, men man lægger fingeren lige ovenpå. Så får man sådan en. Nu spiller jeg hele sangen, og så kan du prøve at se, om du kan spille med. 3 og 4 og... Thank you.